Okay. Jeg har fundet mønt. Ikke fordi den ser så flot ud, men vi har lige haft et... hvad er det nu? Vi kom til at lave en video, hvor den var lidt mere beskidt, men altså helt ærligt, det gik fuldstændig galt. Så nu kan vi bare se jer. Nu kan vi se. Så den ser sådan ud, den skal ret meget. Nu men så skal den nu. Sæbe. Jeg elsker sæbe. Jeg hader sæbe. Skriv i kommentaren, hvis I elsker sæbe. Og skriv, hvis I ikke hader det. Men altså hvis I hader det, mener jeg. Der er en flue i mit øre. Det håber jeg ikke. Må jeg se? Yeah. Det skal du ikke vise folk. Jeg tror ikke, I bliver så bæret over. Hvad skal vi? Nej, det venter vi med. Du behøver ikke holde den deroppe. Jeg skal bare holde den der nu. Bruger du min tandbørste? Muligvis. Min tandbørste. Ja, jeg fik mullervand i hovedet. Og se det her for den sidste video. Det skal du ikke tænke på. Vel? Ja. Han tager tandbørste. Det er stærkt tandbørste, det kan jo altid hjælpe. Tandbørste. Når tandpasta tager han på mønten. Ja, og skal man blive på en anden måde. Det behøver altså ikke hele tiden hæve i den der, det gør man spat også gør. Jeg må ikke vise hvad det er. Vi skal bare sætte noget dumt ud. Christian. Wow! Det er ikke meget. Hold med. Du kan ikke zoome ind, Oscar. Skidtet. Det er skidtet. Jeg skal nødt til at tage nyt stof på, kig. Jum. Oscar, det er den her, du skal skrive. Jeg har lige taget nyt stof på. Christian har ærligt talt en stor næse. Hvad har jeg? En stor næse. Tak. Ja. Og her er mig. Du må ikke vise os, Oscar. Wow. Det lugter af lort. Lugter du af dig selv? Hahaha. Nå, men det blev resultatet. Så hej, og husk at subscribe. Hej.